For det første, så var der en tvist mellem mig og Egmont, der ligger før barnet blev født, altså tilbage i 80'erne. Den har rod i noget magasin og også nogle flakoner og så videre. Derudover så har der været tvister med Zentropa, som er en af Egmonts behold, ikke? Altså underselskab. Nordisk Film også. Danmarks Radio har også været ude og ligesom tage, hvad de kunne få fat i, ikke? Det vil sige, at der har været en rettighedskrig i mange, mange år. Den er forsøgt løst via kontakt til advokater og politi, men man har ikke løftet den. Derfor ser jeg meget, meget bittert tilbage på det forløb, der har været i Esbjerg Kommune, hvor Egmont-fonden har haft fingre i min søn, i hvert fald på papiret, ikke? Derudover så har Vita-fonden også svigtet det ansvar, som de har. Lige nu er det sådan, at den eneste sådan taleradio, der er, og det er typisk, når man er single, så hører man på en eller anden taleradio. Og de kører rundt i ring, Grønland, Trump, 2017, Ukraine og så videre. Og de snakker om Grønland og Trump og had mod Putin og Facebook og så videre hele dagen. Altså, der er ikke et sekund, hvor de har ret meget andet at sige end en eller anden hadefuld eller sådan noget bekymringslort, som at det ene kopimedicin er giftigt, og klimaet bryder sammen, og jeg ved ikke hvad. Det vil sige, at det er en ret sort skygge, Danmarks Radio har i den her sag. Desuden så er deepfake, phishing, scam på mobil, falske hjemmesider, falske annoncer, også koblet op på reelle annoncer, ikke? Falske hjemmesider, det kan være advokater, det kan være ministerier og så videre, ikke? Det er en ret alvorlig situation, fordi min kommunikation, altså post- og mobil- og telefonkontrol, reelt set bliver brugt til industrispionage. Og dermed kan jeg ikke få kontakt med de rette myndigheder, altså Center for Cybersikkerhed, Justitsministeriet i den her Chris Stevens og Alex sag, vel?